Velkommen til. ESG-rapporter er der masser af, og vi er i fuld gang med at læse, analysere og undersøge dem. Både virksomheder og byer er i gang med den grønne omstilling, og vi følger med tæt på. Hos Who Green kalder vi det en slags bæredygtig efterforskning. Vi lytter, vi læser, vi besøger og vi ringer. For vi tror på samtalen, ikke kun på synligheden. Vi taler med virksomheder og byer for at finde ud af, hvad der faktisk sker, og hvor de grønne stjerner gemmer sig. En Who Green listing handler ikke kun om at vise sig frem. Det er også et redskab, der understøtter jeres ESG-indsats. I en listing kan det fremgå, hvem der er den centrale person inden for bæredygtighed, og derfor vil klimanetværket i fremtiden forme sig til et mere personligt og direkte værktøj. For nogle virksomheder giver det endda mening at placere en listing under de administrative budgetter, for det er en del af jeres dokumentation og netværk. Undervejs støder vi på ildsjælene, dem der virkelig flytter noget, og vi hjælper med at synliggøre deres arbejde gennem Who Green stjerner og listings. Det gælder både virksomheder og byer, store som små. Mød de modige frontløbere og grønne pionerer, der skaber reel forandring, lige her i EcoBits-podcasten. Vi tager jeres spørgsmål løbende, et ad gangen, og bringer jer med på vores rejse gennem den grønne virkelighed. Stay tuned, vi er Who Green, og vi er på sagen.